lige et lille fif om, hvordan man skifter mellem forskellige visninger. Jeg står her i min stueplan. Jeg er i 1:150. Jeg kører i et højt detaljeringsniveau, og vil gerne ud og lige at kigge på mit layout, og se en af de andre tegninger, jeg har herude. Det kunne for eksempel være min situationsplan, som ser sådan her ud. Hvis nu jeg gerne vil zoome ind på den her, eller finde den her tegning, så kan jeg bare højreklikke på billedet. Så kan jeg finde højreklikke og sige Open Source View. Så vil den skyde mig hen igen til min stueplan og skifte til den lagkombination, skifte til det detaljeringsniveau, den skala, som den tegning er lavet i. Man kan se, at den har skiftet til 1:300, og der kommer en hel masse andre lag frem. Hvis jeg prøver at hoppe ud på mit layout igen, og gerne vil se en tegning bare af mit byggefelt, så kan jeg igen højreklikke på tegningen, sige Open Source View, og så vil min stueplan, den vil skifte til de lag og den detaljeringsniveau, der er brug for. Måden det foregår på er selvfølgelig, at mellem mit arbejdsområde her, Project Map, og min layout book, der ligger der noget, der hedder Views. Og alle mine views, det er jo faktisk de tegninger, jeg sidder med her. Så man kan se min oversigtsplan, stueetagen, det er den, jeg har fat i her. Og så kan jeg skifte til et andet view ved at klikke på det, og så får jeg så det detaljeringsniveau og skala frem, som jeg er ude efter. Så det er en hurtig måde at skifte mellem forskellige visninger på i ArchiCAD.